Koden er 186 1, 8, 6, 5, 9 og 7. 5, 9 og 4. Nej, 7. Nej, var det ikke 4? Nej, 7. Fint, så bruger jeg 7. Hej alle sammen og velkommen til den her video, og der kom han da, min gode ven. Hallo, alle sammen. Jeg kender ham faktisk ikke, det er bare en... Nej. Nej, Han har fundet mig på Discord. Ja, jeg kender ham ikke. Nå, vi tager bare den lidt... Nå ja, vi spiller først med Phobia. Ja, vi skal ud og jagte spøgelser. Og jeg skal lige købe nogle ting. Og vi tager nummer 6, Tanglewood Drive. Jeg er klar. Ja, så start. Kør! Og Jeg har her, ikke købt ting. det er vores computer, og det er vores skærm. Og det er, jeg tror det er en højttaler. Og det er vores tastatur. Og det er vores mus. Ja, og det her det er vores skærme, så vi kan se, om vi er sindssyge eller ej. Og det er vores map, så vi kan se, hvad der sker på huset. Og det her det er sådan nogle lydting, men dem har vi sgu ikke råd til. Og det her Jo, det dem har jeg er sgu da med. det her det er vores lydting, og dem har vi råd til. Og så er der total activity, og det gør sådan hvor aktiv spøgelset er. Men jeg tror ikke på spøgelser. Nej, de findes jo heller ikke. Nej, Men vi skal jo prøve spillet. ja, det er rigtigt. Altså, der står ikke noget om det spøgelsespil. Det er jo, Ja. det er jo House Simulator, det her. Ja. For Lad os tage nøglen og gå ind i huset. Ja, og så se, hvordan huset det ser ud. Ja. Vi skal jo nemlig prøve at se, om vi kan sælge det. Vi er jo ejendomsmægler. Hvad fanden? Kæft noget lort, det virker fandme ikke. Se noget. Der er sgu da... Der er sådan noget, der flyver rundt i luften. Hvad sagde den? Hvad fanden? Åh, En snemand! Hvad fanden? Hvad er i verden? Hvad er det nu, man kalder dem, der flyver i luften? Jeg synes, jeg har hørt det et eller andet sted. Det er sgu da ultraviolet. Nej! Nå. For helvede. Nå. Ghost Noget andet. running. Freezing temperatures. Dots. Det Projekter. siger så lidt sig selv. Ghost orb. Spirit Ja, box. det er det hed. Det Spirit er det box. hed. Nej, Nå. Ghost Orbs. Nå. Det synes jeg har fået at vide af en anden gammel mand. Så krydser vi det af. Jo. Nej, ikke Jeg så. sætter lige mine ting. Sådan der. Og så henter jeg nogle nye ting. Okay. Så. Men var det dig, der åbnede døren? Altså hoveddøren. Der var en dør, der åbnede. Det var sgu ikke mig. Okay. Hvad fanden kaster med gafler? Der er nogen, der kaster med tallerkener. Det skal vi have et billede af. Så melder vi det til... Øj, satans! Og der er også snemænd. Jeg synes godt, det kunne gøre huset rent, i stedet for at slæve alt det sne med ind. Hvad satan? Der er sgu en knogle her. Det tager vi jo et billede af. Det er fandme ikke i orden, der er rester. Jeg har Det vil jeg taget ikke sådan en have. her med. Hvad er det? La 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 la. Hallo. Hvad er det? Vi er... Ja, det ved jeg sgu ikke, Spiritbox på den. Hallo. Kan du høre mig? Fanden. Det er fandme Vi skal snakke. Jeg skal snakke med dig. Jeg skal jo snakke med den om. Bor du alene? Firelight. Det kan vi godt. Den gider jeg ikke snakke med mig. Det var ikke godt. Hold on. Så kan den få lov til at puste denne uge. Og hvad skal vi mere? Vi skal. Motion sensor. Så ligger vi Hvor er min den der bog væk. hen? Nu pustede den lyset. Ja, det gjorde den fandme også. Der er et check-ting der. Skide godt. Så er den klaret. Høj, Det er flot. lad være med at kaste med min bog. Kaster den med en bog. Ja, Fandme ikke i orden. Nå, det er den bare der. så kan den altså gå forbi den her, og så siger den biblyd, hvis den gør. 6 grader. Det er koldt. Hov, Hvad fanden laver den? hvem la... Hvad fanden? Den håndter fandme. Nej! Hvad fanden Hva? sker der?
Kan du ud? Nej! Er du okay? Er du okay? Hvordan kan jeg tale, når jeg er død? Det ved jeg ikke. Fuck, den er grim. Hvad skete der? Men jeg... Du er død. Ved du hvad? Det er fandme for dårligt, det der. Det giver jeg sgu ikke. Det er nøjeren. Nej! Nej, du gør den det igen! Den hunter igen! Hvad sker der, mand? Du kan kraften fjerne dig. Du skal fjerne dig. Det er i orden. Jeg har ikke lyst. Jeg gider det ikke. Jeg skal gå væk. Jeg skal ikke kort. Åh nej. Det er godt. Tja. Hvad laver du? Hvorfor gør du det her? Færdig. Skynd dig ud for helvede. Det skal jeg fandme ikke. Det er sgu nøjeren. Så kører. Ja tak, det har jeg tænkt mig da. Nå, vi fik 2 af de der dutter ned. Nej, vi fik fandme mangler den der motion center lige før vi skulle vente. Nej, nu kører vi. Ja, nu kører vi fandme. Det giver jeg. Det er uhyggeligt. Vi lægger lige tingene på plads først. Det er god stil. Ja, det var det. Hold da kæft. Det var da utroligt. Nå, nu giver jeg ikke mere. Vi gætter på et. Jeg har givet det på et eller andet. Det er fandme en mokai. Mokai! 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 Det bliver spændende. Hanzo. Ja! Var det en Hanzo? Ja. Yes! Ja, tak for at se med på den her video. Vi vandt ikke. Det gik ikke godt. Så Like på part 3. 2. Eller er det part 22? 2. Men jeg gav det den rigtigt! Bare Du har fået dit kors. Har du fået kors? Ja. Nå, like og subscribe.